Det er den elektriske nedbrydningshammer GSH 27 WC Professional. Med den er du optimalt udrustet til meget vanskelige opgaver i beton, sten eller asfalt. GSH 27 WC Professional er verdens stærkeste elektriske nedbrydningshammer og har en slagstyrke på 62 joule. Dermed har den en nedbrydningskapacitet på 3,2 tons per time i gennemsnit. Den robuste konstruktion og fremstillingen af førsteklasses aluminiums- og stålkomponenter sikrer en lang levetid, der ligger over gennemsnittet. Det lave maskintyngdepunkt og de ergonomiske håndgreb med soft grip giver en optimal håndtering af maskinen. Selv ved de mest vanskelige opgaver har nedbrydningshammeren takket være det vibrationsreducerede slagværk og de adskilte håndgreb en meget lav vibrationsværdi på blot 8 meter per kvadratsekund. Det er over 50% mindre sammenlignet med forgængeren. Dermed ligger maskinens tilladte driftstid på over 3 timer per arbejdsdag. Lad dig begejstre over verdens stærkeste elektriske nedbrydningshammer, GSH 27 WC Professional.